og sådan staver man til dem med D i, og ikke noget D gjort. Ja. Ja, i dag, der leger jeg altså skole, og jeg sidder og kigger i en bog om, hvordan man lavede skole i de rigtig gode gamle dage, ja. Og det er fordi, jeg kan fornemme, at væggene taler lige for øjeblikket, og de taler rigtig meget om alle de år, hvor vi har haft skole her i Danmark. Bare der var nogen, jeg kunne lege. Hej, Andrea. Hej Kai. Hej, Andrea. Det er rart, at du kommer her. Vil du godt lege skole med mig her, hva'? Ja, det vil jeg godt. Ja. Og så kan vi lege skole ligesom i gamle dage. Hvordan gør man det? Ja, jo, der skal være en lærer, og der skal være en elev. Ja, og det vil du godt være med til det? Ja, det vil jeg godt. Jeg vil være lærer. Ja, men nej, det kan du ikke være, fordi jeg skal være lærer, for det var mig, der fandt på legen, ja. Ja, men jeg vil lære. Nå, det må du også være til om. Men nu skal vi lege skole ligesom i gamle dage, ligesom da bedstefar og bedstemor var børn. Ja. Har bedstemor været barn? Nå Kai, nu håber jeg, at du har forberedt dig på dagens lektie. Kom herop og stav for mig. Du skal stave til gjort og gjort. Hvorfor er det altid mig? Jamen Kai, det er jo fordi, du er den eneste. Der er slet ingen andre her i klassen. Du er den. Kedelig klasse. Ja. Men ja. Jamen det hedder altså ikke Andrea, det hedder frøken Andrea. I gamle dage ser man altså herr og frøken til lærerne. Så værsgo, tag kridtet kart her. Okay. Godt, og så kan du gå i gang med at skrive. Skrive gjort er gjort. Okay. Nej. Kai. Ja. Det er jo altså forkert. Du har stavet D i gjort. Den, som skriver D i Kai. Er det det, du skulle lave til mig? Hvad? Ja. Ja, du har jo kun skrevet det 6 gange. Og du har skrevet det med D. Den, som staver D i gjort, han skal have sin ende smurt. Jamen, det har jeg ikke lyst til. Ja, men så har du også skrevet, læreren er dum. Nu bliver jeg altså sur. Det er din håndskrift. Det kan du ikke løbe fra. Nu skal du have en hak i tuden. Hak, og så kan du komme hen til inspektøren og få en eftersidning, ja. Det er sandelig ikke let at være skolelærer her i 19. Nej, hvor var det sjovt at lege skole i 1955. Synes du ikke også, Kai? Nej, det var ikke. Jeg synes, jeg var dum. Nej, når eleven laver fejl, så skal læreren jo rette eleven, Kai. Jeg synes stadigvæk, læreren var dum. Jeg synes, læreren hen i skolen er meget bedre. Ja, den er god med dig, Kai. Så synes jeg, vi skal lege skolen i år 2010. Okay, så vil jeg være lærer. Nej, det går altså ikke, Kai. Læreren er altid en hende her i 2010. Jamen, du sagde jo i starten, at vi skulle skiftes. Jamen, nu leger vi altså 2010, og der er det altid damer, der underviser i skolerne. Godmorgen, Kai. Godmorgen. Når du nu alligevel er inde på Facebook, kan du så ikke også lige tilføje mig som en ven? Jo, det kan jeg godt, frøken Andrea. Det er rigtig godt, Kai, men jeg hedder altså ikke frøken Andrea, for nu er nu er vi nemlig henne i år 2010, og der siger man ikke frøken og herre til lærerne. Okay, Andrea. Det lyder godt. Hvad skal vi lave? Ja, Kai, i dag så skal du lære at stave. Det lyder kedeligt. Det lyder ligesom for 55 år siden. Ja, men det skal du altså gøre, og jeg har fundet på nogle værksteder. Du skal ikke hænge sådan med næbbet, Kai. Hvad er det for nogle værksteder? Ja, det er 3 værksteder. Der er et maleværksted, og et tavleværksted, og et twisterværksted. Twister! For så kan jeg stave på hovedet. Ja, det kunne du sikkert godt tænke dig. Det kan jo også godt være, at du vil lære at stave meget bedre på den måde. Ja, måske. Ja. Det er der håbet. Så går vi hen i twisterværkstedet. Okay, så lad os komme i sted. Godt. I twister skal man hoppe fra bogstav til bogstav. Det er sådan, man staver. Jamen, gør det på hovedet. Nej, det kan man ikke rigtigt. Du skal bare starte med bogstavet G i det her tilfælde. Prøv ad. Okay. Ja, kom så. G, J, O,
Nej, hvor var du bare dygtig til at stave, Kai. Man kunne virkelig godt se, at du lyttede dig frem til alle bogstaverne. Gør det. Ja, det gjorde du. Du var så flink, og du kunne så mange forskellige bogstaver. Nøj. Ja. Jeg kunne bare stave. Jeg kunne bare stave. Jeg kunne bare stave. Jeg kunne bare stave. Jeg kunne bare... Andrea. Ja, Hvorfor griner du? Jamen, Hvorfor Kai, griner du? kan du ikke se? Du kunne slet ikke stave. Du stavede Nej, på nøjagtig samme læreren måde sagde, jeg kunne begge stave. gange. Ja, men du stavede på den samme måde. Du stavede med D gjort, så du kunne ikke Det stave. gjorde ikke. Gjorde det i hvert fald ikke. Kai, skal vi nu ikke ønske alle de søde seere et rigtig pænt farvel? Jo, farvel. Pænt farvel. Farvel.